Herude handler det kun om naturens kræfter. Vandet, vinden, energien og mig. Sådan er det også på VVS Energiuddannelsen. Her får jeg en masse tekniske færdigheder og er med til at lave kloge løsninger inden for vand, varme, gas og ventilation. Så lærer jeg at vejlede kunder, så de får de bedste løsninger. Og det er super fedt, når jeg kan give kunderne en god oplevelse med noget godt håndværk. Det går ikke altid helt efter planen, når vi surfer, men så er det bare ekstra fedt, når det lykkes. Ligesom på jobbet. Som VVS Energispecialist arbejder du med de tekniske installationer, som man aldrig ser, men som vi bruger hver eneste dag, og som er med til at holde samfundet i gang. Vil du også have styr på teknikken og være med til at designe fremtidens tekniske løsninger? Så se mere på vvsenergiuddannelsen.dk.